I dag kigger vi ned i åndehullet. Vinke, vinke. Jeg vil nemlig spørge dig, om du har gjort noget godt for dine fødder i dag. Altså, det har du nok ikke. Det er vi ikke ret mange, der gør. Men det skal det her indslag handle om. Et fodbad. Både fordi det er godt for dit nervesystem, og fordi at nedenunder fødderne, der er jo simpelthen, de er som en slags keyboard til hele din krop, din hjerne, dine sanser, dine organer, dit nervesystem, everywhere inside you. Jeg har selvfølgelig ikke tænkt mig at lære dig om zoneterapi, men alligevel kommer vi bare en lille bitte smule ind i det. Men jeg vil starte med at sige, kroppen er jo, eller huden på kroppen er jo dit allerstørste organ. Og du kan faktisk optage stoffer igennem huden. Så hernede, der ligger en ven. Det er den evige kamille. Så du kan lave dig en lille pose kamillete og smide ned i dit fodbad. Du kan også dryppe lavendenolie i og nyde godt af den duft, der kommer op, som altså påvirker dit nervesystem til at falde til ro. Kamille og lavendel er bare 2 urter, som indeholder nogle af de allerbedste stoffer for et alarmeret nervesystem. Ja, så hvad skal du huske, inden du sætter dig med fødderne i vand? Altså, hvis man har ADHD eller virkelig meget glemsomhed eller stress, og der kan man også være vildt glemsom, så er det en god idé at have sådan en lille kurv til sit daglige fodbad. Håndklædet. Yes. Det er åndssvagt at sidde med fødderne i vand, og så skulle hen over et gulvtæppe, eller klip-klap, klask, tjask, hen over gulvet. Så håndklædet, altså hvis du vidste, hvor mange gange jeg har sat mig med et fodbad og glemt det. Eller dem her, dem kan man også komme til at glemme. Eller mobiltelefonen, og det er måske i virkeligheden udmærket at glemme den der mobiltelefon. Det er bare et lille tip, fordi du kan jo godt lave alt muligt andet, ikke? Hvad vil jeg? Se tv imens. Gør det, du lige synes fungerer godt for dig. Er der mere, jeg skal sige om denne her kurv? Nej, det er der ikke. Ja, det smarte ved at tage et fodbad, det er jo, at det er sådan en form for min tid. Altså, det er også et form for safe place eller helle. Fordi, altså desværre, det kan jeg ikke lige nu. Jeg sidder lige her med fødderne i vand. Det må du lige ordne. Det er faktisk ret smart. Fordi vi rigtig ofte er til rådighed for alle mulige. Eller får en impuls til lige at rejse os og skulle noget. Du kan i din kurv selvfølgelig vælge at have fodfil og høvl og rasp og hvad ved jeg, neglelakker, hvis du bruger sådan nogen med dig. Men det er egentlig ikke kun det ligesom skal bruges til. Det er også det med at sidde helt stille, for ro på kroppen. Du kan eventuelt, hvis du har en tyngdevest, så kan du tage den på, eller den der krave, jeg viser dig i søvnserien inde i playlisterne. Der er mange andre ting, du kan gøre. Du kan sidde, imens du sidder om det her aftenfodbad, så kan du sidde og trykke på nogle af de her akupressurpunkter i ansigtet. Du kan nulle dine ører. Du kan klappe lidt på din krop. Du kan gøre alle mulige forskellige ting, som gør, at du falder mere og mere til ro. Hej så længe. Så kommer glemmevideoen. Fordi når du så har taget dine fødder, så kan det være, at du har købt sådan et bræt her. Jeg er selv vildt glad for mit. Og det kan ikke erstatte at gå til en zoneterapeut. Og der er nok de zoneterapeuter, som synes, det er sgu helt gak. Men det kan også godt være, at der er nogen, der tænker, yes, god idé. Så opdager de, hvor meget sådan noget kan, og så søger de faktisk at få endnu mere hjælp til at få stimuleret forskellige områder af din krop. Så du kan stille dig på det, men det gør jeg typisk ikke. Jeg sidder ned, og så trykker jeg. Jeg trykker for eksempel rigtig meget med tæerne, fordi deroppe, der er noget, der er nogle punkter, som stimulerer dit
eustatiske rør og pandehule og ører og ligesom næse sinusproblemer. Sådan noget med bihulerne og sådan noget. Så det er tit, jeg sidder sådan og ligesom trykker ned der. Ja, det var sådan bare lige kort om zoneterapi. Du kan også sidde selv og trykke dig under fødderne bagefter, eller du kan få en anden til at gøre det. Det er sgu hyggeligt nok. Især hvis man er barfodsganger, så får du selvfølgelig en masse stimuleringer inden under dine fødder alligevel. Men det er altid rart og beroliger om aftenen lige at blive trykket igennem nedenunder fødderne. Så det er jo ikke altid, du behøver det her med zoneterapien, så ud med det. Men noget, der kan være rigtig godt at afslutte med, det kan være en fodcreme, en fodsalve, en, hvad ved jeg, almindelig dagcreme, kropscreme. Jeg bruger sådan en olie, der dufter af kokos. Den minder mig om frihed og glæde og ja, ting, som gør mig godt. Så tag og få noget. Du kan også bruge mandelolie, nu jeg lige sidder her og kommer i tanke om det. Og når jeg lige får lavet sådan en urtesalve, så viser jeg dig den, også måske hvordan du kan lave den. Og det lægger jeg ind under den her playliste, som handler om søvn. Rigtig godt fodbad, og hej så længe.